Der er ikke noget. Lad ham komme ind, lad ham komme ind. Den skal ikke komme op. Hold nu, Muni. Hold i midten. Dagen ned igen. Hold dagen her. Hjælp mig på dagen. Modsat side. Muni i midten. Ja, han er inde igen. Gang, mand. Stik ham nu. Stik ham. Jamen, helvede. Ja. Hvad laver han? Vi får røvmand. Ja, perfekt. Ikke nok som hurtigt. Ikke nok som hurtigt. Vi baiter dem her. Vi baiter dem. Løbus ind. Kolding også. Kolding. Honning. Jo. Hey. Ja. De er kun to ude. Skal ikke bare bold. Nej, stikker dem. Nej, Stikker dem frit til os. Hallo, I bliver nødt til at komme tilbage med. jeg giver det ham her, det er vores. Jeg er med her. Jeg holder vagtkontoen her. Han løber holdet. Hold. 2 gange.